Vi startede inden for Silkeborg af, ja. Og vi tog en stikker op ad en god stigning. Det er meget svært at lave en ordentlig start på den her video her. Men sådan er det jo bare. Altså det kan vi ikke lave om på det her. Der bliver fortalt sindssygt mange røver på den her tur her, men det er også det, gravel kan. Altså, jeg kender en. Jeg kan ikke se nogen navn. Jeg ved sgu lige, om jeg har tabt folk bagved. Men hold kæft, hvor er det fedt at være ude og cykle igen. Når man har cyklet på Swift en hel måned. Jeg elsker det. Og min nye bike, den kører fantastisk. Så hvad hedder det, til alle jer, som der er ude på gruset i dag. Det er kanon. Men mest af alt fordi vi bare, det var sådan hygge, ikke? Og der var mange stop og jo. Men hallo, guys. Der kan jeg ikke sige mere. Guys, det var for sindssygt. Er du vildt? Altså, vi har kørt igennem den der passage, dyrehaven der, hvad? Det er ikke de sidste 8-10 måneder, eller ja. Og så ser man bare hele flokken. Bare kom løbende og spring hen over hegnet. Totalt standpige ind over spørgsmålet. Fuldstændig. Ja. Altså, er det bare mig, der er oppe og kører det? Ja, knytten til bypass 2. Jeg er lige ved at ringe til Sebastian Klein. Lige præcis. Han var der. Han var der. Han stod længere op. Han stod klart på min røven med en pind. Lige præcis. Mega fed tur i dag, og det var det, vi har planlagt, at vi skulle hygge os, og vi skulle have lidt at drikke, og vi skulle have nogle kilometer af benene, og se noget, der ikke... Swift, lige præcis, det er det, jeg vil sige. Jeg synes, det var fedt. Godt at blive presset lidt. Ja. Tak for det. Tak for det. Lige om lidt.
snart, så får vi podcasten op at køre. Det bliver rigtig fedt.